iskoldt. Hey, vi havnede i frostboksen. Vi er faktisk inviteret, Lemon. Nå! Ja, som æresgæster, nemlig. Nej. Wow! 1.5, 2.8, 0.3, 6.0. Carlsberg, vand til lidt af vinder. Næste gang du skifter pære, så prøv Philips Softone. Et blødt og blindfrit lys, der fylder hjemmet med blide toner. Philips Softone. Jeg kan forsikre dem for, at den gamle greve vil næppe afholde jagtfrokosten i en kold spisesal. Nej, men rigsgreven med særlig far vil aldrig være medlem af en klub med gratis medlemskab. Bonus til alle, hvor alle og mere kan blive medlem, ligesom i den der... Statoils Premium Club? Nå ja, netop, ja. Jeg har tilladt mig at disponere. De er allerede medlem. Og olien er på vej. Åh, hvorfor usigende! Læg det pengeskabet. Bestil nu og få varm velkomstbonus. Det er udmærket klub! Gør dig fri. Lad din indre skønhed komme til udfoldelse med Vanderbilt. En ny udtryksfuld parfume, skabt af Gloria Vanderbilt. Vanderbilt, lad den fremhæve din indre skønhed. Vanderbilt. Psycho, når sekunderne tæller. Officielt tiltager ved de olympiske lege Barcelona 92. Psycho. Nintendo Game System. Direkte til fjernsynet. I med spillekassetten. Og der er masser af stærke udfordringer på skærmen. Turtles TV-spil. Kun fra Nintendo. Nintendo Game System. 999 kroner med Turtles-spil. Direkte til fjernsynet. Masser af stærke spil. Nintendo. Now you're playing with power. Prøv ny kompakt Dynamo 3. Mere rent. Mere frisk. Mere blødt. New Impulse, a cool, refreshing combination of light fragrance and gentle deodorant. Men just can't help acting on it. Thank you.